Hej og hjertelig velkommen tilbage til et nyt afsnit. Vi bevæger os ind i sæsonafslutningen nu. Vi har en semifinale mod TNS i den walisiske pokalturnering. Connors Quay er kommet i finalen, hvilket var nok forventeligt. De spiller mod Newtown. Vi ligger stadigvæk nummer 3, men vi er sikret at få en Europa League, eller EuroCup 2 kvalifikation til næste sæson. Det er jo meget rart. Noget, der ikke er så rart, det er, at der ikke er blevet tilbudt mig en kontrakt endnu, og klubben ved ikke, om de vil forlænge med mig. Så jeg ved endnu ikke, om jeg købte eller solgt, eller om jeg skal kigge efter nyt job efter sæsonen. Men det må tiden jo vise, om de vil beholde mig. Det er jo ikke sikkert. Og hvis de ikke vil det, jamen, så må vi jo bare tage videre i vores færd. Det er der ikke så meget andet at sige til, end at det er jo deres beslutning. Godt. Vi har haft en sæsonafslutning, som vi skal i gang med. Vi har TNS, Bangor City, Kearns Quay og TNS igen til slut. Vi spiller nu semifinalen mod TNS. Bangor City tror vi springer over, i hvert fald i forhold til at optage. Så har vi Kearns Quay og TNS i to sidste kampe. Jeg tror, det er der, det hele bliver afgjort, fordi Kearns Quay har et... Ja, de skal faktisk møde til TNS nu. Det kunne faktisk godt kunne blive ret spændende. Det må vi lige prøve at se. Vi må se, hvordan det går. Nu spiller vi i hvert fald mod TNS i semifinalen i den walisiske pokalturnering. Og den håber jeg selvfølgelig, at vi kan vinde. Jeg ved godt, det bliver svært. Jeg ved godt, det bliver svært. Og hvis vi ikke vinder, jamen så må det være det. Altså, længere den ikke gør. Og vi kom derfrem til en chance efter 48 sekunder. Måske vores eneste chance i kampen. Nu må tiden jo vise, hvad vi kan. Vi går og laver straffe. Super. Super, super, super. Ja. Jeg tænker, det er jo det. Allerede. Der skal meget til, før vi kan komme op og presse dem. De har bare et bedre hold end os. Det har de altså bare. Men vi indfriede forventningerne om en semifinalplads. Det var det, bestyrelsen krævede. Og det har vi leveret. Det ved jeg godt, at risikoen er der for TNS. Og vi kan også... Kom nu. Lad os nu lige prøve at se, om vi kan... En forlænget spilletid. Det kunne være sjovt. En forlænget spilletid. Lad os tage den med. Kom nu. Giv mig ikke lige den. Der sker ikke meget i den her kamp. Vi går lige over til lidt udvidede højdepunkter, fordi der er ikke så mange nøglehøjdepunkter åbenbart. Jones kom så frem med den. Og Sullivan ligger ned over. Hvorfor skyder de ikke første gang? Vi skal skyde første gang. Det gider jeg simpelthen ikke. Når vi har så mange chancer. Vi står lige foran feltet. Eller lige foran målmanden. Så bare skyde. Ja, sådan der. Okay, vi prøver noget nyt. Spiller med to angriber. Den nye her, Mike Davis. Han er en ny spiller. Han er 17 år gammel, 18 år gammel. Lige hernede op, for 19 holdet. Måske kan han komme ind og overraske. Kom så. Altså, vi kan godt lige så godt
gå positivt til. Lidt mere offensivt. Vi har ikke noget at... Vi skal op og score, så længere den ikke. Riffle. Skyder. Udmærket. White. Lægger den over. Riffle. Offside. Kom nu. Den går bare meget offensivt. Bare fuldt frem. Skub frem. Bare skub frem. Op. Frem, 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 frem. Det er godt. De er redde på stregen. Stopper den lige. Det kommer lige godt indlæg der. Vi stopper den lige. Vi spiller bare fuld. Fuld hammer. Nå, der er offside igen. Det var da troligt. Revel. Melvin. Jones. Nej, der er offside. Ej. Nej. Det var vores store chance. Nå. Jo. Jamen, det skulle vi... Det er bare træls. Jo. Nå. Det var ellers tæt på. Hold nu op. Det var rigtig tæt på. Det er jo mig nok lidt. Nå, der er igen for at vi bare... Vi er bare videre. Videre. Øv. Så er det den afgørende kamp. Vi skal spille mod Connors Quay. Vi vandt sidste kamp mod Bangor City. 1-0. Mål af Rob Lloyd. Det må være, ja. Og godt mål af ham. En ung spiller, vi har taget op. Vi har Connors Quay, og så har vi Tinas, de to sidste. Hvis vi vinder i dag, så er vi sikre på andenpladsen. Så har vi faktisk den. Og det ville jo være ganske fantastisk at kunne... Sæt sig fast på den nu. Og så har jeg en fri kamp mod TNS. Som vi højst synes nok taber alligevel. Så lad os få noget afgjort. Lad os vinde den anden plads. Som jeg synes vi er berettiget til. Og jeg håber på det bedste. Jeg håber sådan at vi kan. At vi kan vinde den her kamp. Med Connors Quay. Kom så. Jeg kan lige sige, at bestyrelsen har endnu ikke givet mig en ny kontrakt. Så jeg begynder faktisk at tvivle lidt på, om vi overhovedet får en ny. Det er ikke godt, det her. Nu ligger nummer 3. Det er enten sødt eller bronze. Det er den her kamp, der handler om det. Vi kan også nøjes med uge. Det kan vi ikke nøjes med uge. Vi skal vinde. Okay. Det går ikke særlig godt, det her. Det går faktisk elendigt. Vi vil miste det hele fuldstændig på jorden nu. Det er skidt. Det er rigtig, rigtig skidt.
Jeg tror, vi skal den inden her som to, før at Barry de vil give os en ny kontrakt. I hvert fald overvejer at give os en ny kontrakt. Jeg har spurgt om en, og der sagde de, at de ikke var tilfreds med min sæson. Så det kan godt være, at de bare lader den løbe ud. Price spiller virkelig elendigt i vores højre bak. Carl Hughes kommer ind i stedet for. Mike Davis, ind som angriber. Prøv noget nyt. Det var nok den sæson. Det er nok den anden plads, tror jeg, der. Desværre. Kom nu. Vis nogle engagement, altså. Vis nu noget. Det er tæt på. Sennert. No. Kom ind over. Jones. Få nu væk. Ja. Ja, rødt kort. For pokker da. Hvorfor der er bare ikke noget, der går min vej lige nu. Det går bare ikke min vej. Hvor er det skidt, det her. Ja. To røde kort, nu holder det. Det går da helt galt nu. Det er lige meget. Okay. Så spil. Hvis vi ikke passer på nu, så tror jeg, at den sidste kamp, det kommer til at gøre rigtig, rigtig ondt. Det er jeg bange for. Det kan godt blive sådan en træls en. Nå, vi fik Stokkebryl. Det var ikke sjovt. Det er der ikke så meget at gøre ved. Vi må se, om vi kan få et resultat mod et resultat mod TNS. Der er ikke så meget, at gøre. Det er træls. Godt, sidste kamp. Og bestyrelsen har så også lige offentliggjort, at de ikke vil forlænge min kontrakt, og derfor skal jeg efter den her kamp finde en ny klub. Det var svært nok forvejen at finde den her klub, så om jeg finder en ny, det tvivler jeg snart på. Men lad os slutte af med maner. Lad os prøve at se, om vi ikke kunne vinde den her kamp. Altså, det er vores ærkefjende lige nu, kan jeg mærke. Lad os se, om vi kan vinde den. Altså, det kunne være så rart. Og slutte af med en sejr i Barry. Det kunne være så rart. Men om vi gør det, det tvivler jeg på. Men det betyder, at vi skal videre i verden. Vi skal videre ud og finde et nyt job. Og det kan godt være en ret stor udfordring, jeg er bange for. Vi har ikke fået et trænerbevis. Vi er ikke blevet opkvalificeret i Barry rigtigt. Vi har fået lidt bedre tal. Lidt bedre stats, men ikke nok til, at vi kan få et bare lidt bedre job end det her. Det er noget af det samme niveau, vi kommer ned på. Om vi skal vende tilbage til dansk anden division. Det kan sagtens være, at vi bliver nødt til det.
En klub med lidt økonomi vil ikke gøre noget, så jeg kunne få det der trænebevis. Så jeg kan få udviklet min færdighed bare lidt. Ja. Så en tredje plads her i Barry i den belgiske række, og en første plads i anden division i Danmark. Det er ikke meget på CV'et inden for fodbold. Det er det ikke. Så hvis der er nogen, der har været mig, så skal de da held og lykke med det. Ja. Det er træls det her, det er så træls. Ja. Der er ikke så meget at gøre her. Hvor er det forfærdeligt. Hvor er det forfærdeligt, mand. Nu vi havde endelig chancen for at spille europæisk næste sæson. Og så vælger de ikke at forlænge med mig. Fordi de synes, jeg klarer det for dårligt. Altså, jeg ved ikke helt, hvad det er, de synes, der er klaret dårligt. Altså, ligaen, der var det europæisk, altså europæisk fodbold. Det har jeg fået til næste sæson. Jeg har opfyldt i hvert fald et af målene i forhold til cupturneringen, og det var kommet i semifinalen. Det kom jeg også. Jeg var jo godt nok lidt tid ud i den anden. Den er Nathaniel M.G. Cup, men hvad skal man gøre? Nå. Et lidt mere eksotisk sted, måske. Kunne være en mulighed. Eller så må vi udvide, og så gå tage til Asien. Tag nogle af de ligaer med. Og så se, om vi kan vende tilbage til Europa endda. Det kunne være en mulighed. Nu giver jeg det i hvert fald lige et halvt år til at finde et job efter den her kamp, og så må vi se, om vi kan finde noget. Det er godt. Jeg smækker bare fuld hammer. Fuld hammer. Men okay, vi fik en tredje plads. Det var en hård sæson. Med ingen midler eller noget som helst, så synes jeg faktisk, en tredje plads, det er okay. Altså, min mål var jo inden sæsonen gik i gang, det var at få en top 3 plads placering, og det fik jeg. Og det tror jeg også, bestyrelsen egentlig var okay tilfreds med. Men hvad det er, der lige gjort, at de ikke synes, at jeg var en rette mand til jobbet, det ved jeg ikke. Ja. Det var så det. Min tid i Wales er slut. Og slutter jeg med at straffespark til modstanderen. Fedt. Fedt, fedt, fedt. Ja. Sådan det. Vi er færdige i Wales, og skal nu videre ud i verden. Kvalificerede mig, det var godt. Fået penge, også godt. Og ja, nu må vi se, hvor vi ender henne. Om vi kan få et nyt job. Jeg tror, det bliver svært. Jeg tror, det bliver rigtig svært. Men vi må se, næste afsnit, der har vi forhåbentlig fået et nyt job, og så må vi se, hvor vi vender hen i verden. Tusind tak, fordi I så med. Kan det godt. Hej hej.